Hallo! Så er du der! Det var en yderst veloplagt kronprins Frederik, der deltog som æresgæst ved skole-OL på Korsør Atletikstadion. Kronprinsen fulgte engageret med i discipliner som boldkast, længdespring og 100 meter løb. Og man kan vist roligt sige, at den royale æresgæst var med til at gøre dagen på Korsørs Atletikstadion særlig festlig for de mange børn. Har hun kastet. Det er forholdsvis langt, for at sige, det er rigtig langt. Nummer 9. Holde. Det skal være en fornøjelse at være til at kunne sige. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.